Hej så folkens, det er Flødebollen her, og i dag skal vi spille noget mere Minecraft. Jeg har fået lavet lidt om på min fiskefarm herhenne. Min AFK fiskefarm. Nu ser den sådan her ud. Og det virker sådan nogenlunde. Når jeg lavede den i en kreativ, der var der en trapdoor her. Ikke ovenpå, men lige ovenpå ved siden af. Men det ser ikke ud til at virke inde i min server. Det her ser ud til at virke, fordi så gør man bare sådan her. Og sigter efter nodeblokken. Og så holder man bare inden. Eller trykker F3T. Prøv lige igen. Det virkede før. Sådan der. Så nu rører jeg ikke noget. Så fangede den noget der. Og den bliver ved. Man kan eventuelt sætte en blok ovenpå, hvis man ikke gider at høre på det der. Men det er så min AFK fiskefarm. Jeg har ikke stået der så længe, men den har fanget lidt. Så har jeg også, skal jeg vise jer. Jeg har fundet 7 diamanter, og der er faktisk flere dernede. Hvad skal jeg? Ja, vi tager den med. Jeg kan lave en. Der er flere hernede i minen. Jeg kan prøve at vise jer det. Lad os lige få den her ned. Men jeg har ikke taget dem, fordi er det ikke noget med. Er det bedre betalelse at lave en challenge table, og så prøve at se, om man kan få loot. Skal se, om jeg kan finde dem igen. Ej, nu har jeg, det burde være ret nemt, fordi jeg satte nogle redstone torches der, hvor de er. Nede den her gang, hvor jeg har stripminet. Som I kan se, jeg har bare stripminet. Skal se. Skal vi se, om vi kommer til en redstone torch til sted. Ikke i den her gang. Der. Der er diamanter hernede. Der er et par stykker. Jeg har ikke taget dem endnu. Og der er nogle flere hernede af. I den her gang er der et par stykker. 4 stykker måske. Måske mere. Og der er nogle flere af sted. Jeg er ret sikker på, at der var der den her gang. Der er også et par stykker. Der er kun 2 styks. Nej, 4 styks. Og jeg kan ikke huske, om der var flere. Var der flere hernede af? Men det kan vi hurtigt finde ud af. Der er flere her. For eksempel, der er nogen hernede. Og der er også nogen herinde. Jeg har faktisk fundet rimelig mange. Og så tror jeg ikke, der var flere. Vi går lige ned og kigger. Nej. Men min tanke i dag, det var, at vi skulle prøve. Fordi nu har jeg fanget sadel. Nå jo, der var flere ting, vi skulle. Jeg skal bare prøve at se, hvad jeg har fået lavet også.
Nå, se, skal jeg prøve at se her. Jeg har fået fanget mig nogle får, det vil sige, jeg har fanget et får, det andet er kommet af sig selv. Nej, det var ikke det, man skulle bruge, det var den her, vi skal bruge. Sådan der. Er der så et lille får i sted? Ja, det står bare inde i det andet får. Og jeg har fanget en kylling hernede. Det er meningen, vi skal have en kylling til på et tidspunkt. Der er et æg. Kan vi lige komme ind og få det æg her? Fordi... Ja, jeg vil faktisk prøve at se. Er der ikke noget med, at man kan kaste det her æg? Og så... Så er man måske heldig. Det var vi så ikke heldige at få et... En kylling til. Der var ikke... Du kan godt holde dig væk. Har vi nogle fakler? Der er masser af fakler. Vi skal lige have nogle fakler heroppe også. Sådan her. Jeg tror lige, jeg skal søge. Hvordan er det, man laver sådan en? Det er en minecart. Hvad hvis jeg flytter det hele en gang ned? Eller skal man... Var det noget med, at man skal bruge de her jernblokke? Ja. Der. Så vi skal bruge nogle flere af dem her. Okay, så vi skal have tre af de der blokke. Det laver vi så. En, og to, tre. Og så skal vi have anvil. Sådan her. Nu placerer vi bare herude, tænker jeg. Og så kan vi tage vores name tag. Og så kan vi skrive Per, og det koster en level, det er fint nok. Vi lukker lige døren en gang, og så går vi ned til vores hest. Og hvor er den her forhåbentlig? Hvorfor er du udenfor? Hvorfor er du udenfor dit habitat? Og så var det, at man kunne tage den der på, og den der på. Og så skal vi lige holde øje med, hvor vi er. Vi er på 125 minus 155. Lad os se, om vi kan finde noget som helst.
skulle vel nok have taget sengen med, skulle jeg ikke? Masse birketræer her. Masse sand. Skal lige have lavet. Er der flere får? Man kan ikke bruge. Der er tre sorte får der, et sort får der, sort får der. Der er ikke noget lead, så vi kan ikke komme over den der. Lad os prøve at gå den anden vej. Der er skildpadder. Jeg tror, vi skal til at tage hjem af. Nu har jeg glemt. Det var minus 100. -55. Var det ikke sådan, det var? Jeg må lige se videoen. 125. Derovre. Jeg kan se noget lys. Vi skal have lavet en låge til. Og et sort får. Vi skal have lavet en låge til. Lige noget andet her.
Shit, man. Det tror jeg bliver enden for eventyret for i dag. Ja. Hvordan er det, man gør det her? Lad os prøve at gå den anden vej en gang og se. Uden om den der edderkop. Lad os lige tage et får en gang, så vi kan lave en seng. En crafting table. Og en seng kan vi lave. Så kan vi nemlig altid sove. Pære, du må ikke sådan bare lige forsvinde for mig. Man kan altså godt ride over vand. Er det en ny opdatering? Jeg synes, jeg har hørt noget om, at man ikke kunne. Der er en bi. Der er altså godt nok meget skov lige her. Ikke altid man kan. Så bliver jeg smidt af igen. Så det er vist. Kom så op med dig. Op med dig, Per. Kan jeg lige spise noget? Nå, det er heller ikke mig, der er sulten. Det er Per. Hvad spiser du egentlig? Spiser du den her? Der er nogle grise. Der er meget skov lige her. Kan vi overhovedet snart finde hjem der igen?
Jeg tror, det er på tide. Jeg skal se her. Der er for meget skov lige her. Vi skal prøve... dem her vil jeg faktisk godt lige prøve at have nogle af. Pære. Smidt af. Vi prøver, vi bliver bare ved sådan her. Vi bliver bare smidt af igen. Og den her. Det her er det andet biomskov. Der er flere af dem der. Måske ikke vi kan plante nogen derhjemme. Der er en skovbrand. De samme blomster. Når det er langt, så bliver man smidt af. Vi bliver smidt af igen. Pære. Du er ikke så lidt vild med vand. Sådan der. Nå, så kom vi den her vej fra. Okay. Nu ved jeg, hvor jeg er henne. I det mindste. Jeg kan se min bygning. Lad os lige prøve at redde den her vej af. Ikke, vi fandt noget som sønnel. Jo, vi fandt nogle blomster. String har jeg en del af, så det behøver jeg ikke. Jeg vil lige...
Jeg vil lige fodre Per. Og så skal jeg blive nat igen. Du er måske ikke sulten. Spiser du? Det var ikke det, der var meningen. Spiser måske bare græsset her. To blomster. Vi kan lave nogle flere får. Vi skal også have udvidet den her. Sådan der. Ah, 4 får, det er okay. Og så tror jeg, jeg tror, at den her video er blevet lidt lang nok. Så jeg vil sige tak, fordi I så videoen. Smid meget gerne en like, hvis I kunne lide den. Smid meget gerne, hvis I har nogle idéer til, hvad vi skal lave næste gang. Skriv meget gerne en kommentar. Del meget gerne med venner, bekendte og familie, så jeg kan få nogle flere subscribe-skostermanenter. Og hvis du ikke allerede har gjort det, så husk dig lige at subscribe-skostermanenter for fremtidige indhold på min kanal, og så ses vi bare i næste video. Farvel, folkens.